Tak skal du have. Det er faktisk noget metal. Okay, det kan man tydeligt se, ja. Men mindre du fjerner det, ja, så vil vi ikke MR-scanne dig. Den er jo fucked up, når man tænker på det. Vi skal op og scanne mit hoved i dag. Ret har sagt min baghoved. Det var der, jeg blev ramt af et fragment under motorulykken. Det, der skete, det var, at der sprang en granat i røret, i motorrøret, og endte med at slå to af mine kammerater ihjel. Og det har givet mig rigtig mange ar på sjælen, men det har også givet mig et fragment i baghovedet. Det her sad den. Så det skal vi scanne for at se, hvad der egentlig er derinde. Jeg er blevet sådan lidt i tvivl her, hvad det kan være. Jeg har altid sagt, det er et fragment, men jeg har så bare været fuld af pis. Der er jo nok også et eller andet med undgåelse, at altså, så snart man skal undersøge sit baghoved, så skal man begynde at tænke på alt det shit, der skete den dag. Så skal man igennem alt det lort igen. Så det har jeg jo brugt en 3-4 dage på at sætte mig op til. Så nu er vi her. Det er jo en del af den her påmindelse om hele tiden, at jeg hele tiden skal huske på, at jeg stadig lever. Ikke? Og det er jo også blevet en stor del af. Altså det er også, hvis jeg nu skulle gå igennem en dag, hvor jeg ikke kan huske det, så ved jeg, at der kommer en påmindelse på, at jeg har det her med baghoved på en eller anden måde, så kommer jeg til at ramme det. Ikke? Nå ja, husk. Don't forget, Fifi. Og så kører den hele tiden. Ikke? Så et eller andet sted, der er det jo bare blevet en del. Der er det mit lille hjertebarn, som jeg ikke har lyst til at smide væk. Jeg kan jo leve med det jo. Vi skal selvfølgelig lige starte med at tage et drøntenbillede af, ja, af hovedet og af kraniet her. Så er det utroligt vigtigt, at du står helt stille. Og se, nu er du sådan en høj mand, så derfor vil jeg gerne bede dig om at lige komme ned i knæ. Ja, sådan, super godt. Og så bliver du bare stående helt stille. Tak skal du have. Hvad vil man gerne se og ikke se? Hovedindikationen for din stedværende her, det er, at vi gerne vil se, om der skulle være noget metal i kraniet, som gør netop, ja, det er faktisk noget metal. Okay, det kan man tydeligt se, ja. Så længe din lyser op her, det er ikke noget arbejde, nej. Ja, okay. Du er den hele fase, at den ligger udenfor. Ja, for hvis der var en kran, så kunne den gå ind af og alt muligt, ikke? Ja, eller, der ligger en hel masse karstruktur, og det er det, man frygter mest. Det er jo lidt sygt at tænke på, faktisk, når man sådan ser på sådan der, at der er jo noget for den granat, som har slået de to ihjel, har jeg inde i hovedet. Det er jo fucked up, når man tænker på det på den måde. Jeg tænker meget over sådan, hvad der skete den dag. To soldater er dræbt og to såret. Der er uheld, der er sket. Motoren er eksploderet. Det er pludselig, så kom det bare frem. Og så tænkte jeg, wow, jeg, hvor heldig jeg har været. Hvis der havde været lidt større, så har jeg fløjet ind i hjernen på mig. Kun fordi den var så lille der, så har jeg ikke siddet her. Det var sygt at tænke på, ikke? Ja. Hvis du får tilbud om at få det fjernet, vil du... Altså... Nej. Det skal blive det. Du kender mig jo. Det kommer ikke til at blive fjernet, det er der nogensinde. Jeg kan ikke lide at give slip på ting. Jeg har givet slip på nok. Det er måske det handler om, som jeg tænker lidt over det. Nå, nu har vi taget et røntgenbillede, ja, og det viser sig, at du har faktisk et lille fragment på cirka 1 cm i længden og nogle millimeter, ja, i tykkelsen. Og det er den mest magnetiske ting, der findes. Så du bliver trukket ind i maskinen, okay, hvis du kommer. Okay, det skal vi ikke. Ja, ja, næsten. Så, med mindre du fjerner det, ja, så vil vi ikke MR-scanne dig. Nej. Jeg har faktisk ringet også til Bispebjerg, og jeg ringede også til Rigshospitalet. Jeg tænkte, det kunne godt være, at vi siger nej, men de andre. Og det siger også blank nej. Okay. Så det er ikke, fordi vi er i nogen... Ja. Det må jeg i hvert fald tænke over. Det er, sådan en stor, altså, det er blevet sådan en stor del af min sådan... identitet. Jeg har svært ved at give slip på sådan det nogle ting. Det er en mine fra... Ja, og jeg har kammerater, der døde og sådan noget. Hvis de kunne dø, så kan det mindste, jeg kan gøre det her. Det her, men man må også tænke på sit... Ja, ja. Ja, det må jeg sgu tænke over. Ja, men okay. Tak. Ja, selv tak. Så vil vi smutte hjem. Hvis der sker et eller andet på et tidspunkt, hvor der er en mindste konsekvens for, at jeg har det her i hovedet, så skal det jo væk. Jeg har jo bare set det som ufarligt. Lige pludselig er det blevet farligt. Det er der, hvor jeg er i mit hoved lige nu. Lige pludselig er der en konsekvens, hvad jeg har det derinde. Det er ikke bare, nu er det ikke bare et eller andet et bodega-historie. Nu er det sgu... Nu skal det ud, jo. Må jeg få det i glas? P3.
dag. Vi er slet ikke færdige nu. Vi er faktisk først lige begyndt. Så hvis du har lyst til at høre lidt mere på mig, så synes jeg, du skal klikke her. Lige ved siden af mit hoved. Klik lige her. Det er bare musen. Bip. Og så er det lyt. Med en telefon, eller hvad du nu lytter med.